Hej alle sammen, velkommen til videoen. Nu når jeg har mods, se. Jeg har mods ligesom det her. Jeg har en bedre mod. Og nu når jeg har mods, så kan jeg... Jeg har haft mods i lang tid. Jeg har bare ikke lavet nogle videoer i lang tid, fordi... Jeg ved det ikke. Men vi skal prøve nogle... Jeg skal vise de her mods med dig. Jeg skal ikke... Eller med jer. Jeg skal ikke vise... Jeg har en blinking mod også på det her. Vent lige. Jeg skal lige blink. Ja, det. Og jeg skal bare... Jeg kan ikke vise hele den her med 24 sider. Kan ikke vise. Men jeg har en map. Jeg har en map, eller sådan, hvad hedder det nu? Map loader, monkey map loader. Så hvis jeg går herhen, trykker på den, så har jeg... Oh shit. Jeg har ikke så mange maps endnu, men jeg har nogle. Jeg har Only, jeg har den der, jeg ved ikke hvad det er. Jeg har Only Up. Men Monkey Map, så har jeg Minecraft, så har jeg Super Mario Minecraft, og så Mon. Så jeg har alle dem, og så har jeg den her Yeezys kæmpe mod, der har mange ting. Vent lige, lad mig lige prøve en ting, jeg skal vise noget. Jeg har mange ting, men jeg skal bare vise jer. Jeg vil vise noget sej. Så hvis jeg går hen til den her Monkey Hub browser der, ikke? Hvis jeg går hen til den, det lægger mig. Så kan jeg få mange. Jeg kan få 5 sider af maps. Så det er sejt. Jeg har mange ting jeg kan gøre, men jeg vil gerne lige vise jer noget sejt. Bare vent, jeg skal lige. Hej der. Hej der igen. Så hvis jeg går her. Nej, jeg vil bare blive her. Lige. Jeg har mange, men lad mig lige sætte den her i. Så jeg har mange, jeg har ikke kun den her. Jeg vil gerne lige vise dig dem. Så har jeg Among Us skin, jeg lige har vist dig Among Us. Så har jeg den her. Hvorfor ligner jeg ligner normal gorilla på min kamera. Men skal lige se mig selv. Okay, her på I ser mig så mener jeg ser mig selv her, men på kamera ligner jeg bare normal gorilla. Skal I vise dig den her? Men jeg ligner så mærkelig på den her, når jeg er på kamera. Og jeg ligner så sej på den der på min computer. Så har jeg den her. Jeg har den første character i hele spillet. Den er sej. Så har vi den her. Jeg vil ikke vise, der er mange her, så jeg kan ikke vise jer alle, men jeg kan vise jer nogen. Så det er nogle af dem, som den er robot. Så jeg skal, det er nogle af dem, bare jeg har mange andre. Men jeg må lige gøre noget. Jeg må lige flyve derhen. Okay, jeg har 2 Steam accounts, så jeg har en, der er blevet bandet for. Den her Steam account er blevet bandet for 4 uger. 463 timer tilbage. Og så har jeg en anden Steam account bandet for 2 uger. Så jeg har 2 Steam accounts der er bandet. Og det er en problem, men